Hvor lang tid siden er det, han døde? 9 år. Her i næste måned. Savner du ham nu? Ja, det gør det. Hver dag. Sådan, når jeg vågner, at han ikke ligger der ved siden af mig. Det vender jeg mig aldrig helt til. Men man får det jo lidt på afstand. Hvor ligger Johan begravet hen? På Bider Kirkegård. Lige op ad muren. Det han selv ønsket. Men der må ske en masse, når du kigger ud af vinduet. Det gør der. Tænker du, der er liv? Ja, der er liv. Ja, derfor er lørdag søndag. Det er lidt træls, for der er der ikke så meget trafik. Så du bruger meget tid ud af vinduet? Ja. Ved du hvad? Det er strengt at se nogen, man holder af, at de mister kræfterne. Så passede du ham? Ja. Var det en ensom tid bagefter? Det er det jo altid, når ens lys går ud. Men det lærer man jo også at leve med. Hvordan forløber en dag ellers for dig herinde? De er jo meget ens. Jeg er jo mest inde i min seng eller her. Stuerne har jeg sådan set ikke brug for. Men jeg nyder alligevel at kunne sidde og kigge ud hele vejen igennem, ikke? Samtidig så tænker jeg på, gud, det er jo egentlig fantastisk. Jeg har været ved 3 dronningers hof og spise. Det er der ikke mange, der kan slå. Hvornår var du det første gang? Ja, det var hos dronning Ingrid. Og så har du været ved Margrethe? Ja. 2 gange? Var det med Johan? Mhm. Jeg tror da, jeg bliver inviteret. Jeg spiser ingenting. Jeg drikker 1 liter mælk om dagen, men det er jo ikke nok. Har du slet ikke appetit? Overhovedet ikke. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Jeg er madlede. Der er ikke noget, der kan friste dig? Jo, jomfruhummer. Har du fået det tit? Nej. Det kan jeg godt blive. Det kan være, du skal have det til din fødselsdag. Ja, det ved jeg ikke. Ved du hvad, så har jeg også været så glad for østers. Så fik jeg nogen, jeg blev dårlig af. Så kan man holde sig fra det. Hvad er dit første minde fra dig, Johan? Det ved jeg ikke rigtigt. Ja, at vi kunne grine af de samme ting. Det er også meget væsentligt. Hvordan mødte du ham? Jeg løb til en fest. Men du kom ind til festen, ja. Og så du ham? Ja. Hvad gjorde ham specielt? Så hans højde. Jeg var 1,94. Det var meget dengang. Det tror jeg gerne. Ja. Det er det jo ikke i dag, men det var i hvert fald dengang. Hvad står han her og laver? Jeg tror, han står og filmer. Nå.
dejligt. Betyder gadelivet meget for dig? Ja. Fordi hvis jeg ikke havde det vindue at kigge igennem, så tror jeg døde. Hvad tænker du om, at du er død? Kan man føle sig klar til det? Ja. Man kan også blive så træt, som man ikke kan hænge sammen. Og det har sådan her ære altså for tiden. Må jeg spørge dig om Johan igen. Hvordan fandt du ud af, at det var... Ah, det ved du godt. Det er jo sådan noget, der ristler ned af ryggraden. Er det, man kalder kærlighed? Ja. Jeg kan tænke mig til, når jeg en dag sidder, som du gør. Som 80-årig. Ja. Så må det være vigtigt at kunne minde tilbage på sit liv. Meget. Hvis det har været et godt liv. Har du det? Ja, det.